Det er ikke tiden for at give op. Jeg ved, det findes dage, hvor træthedsheden bliver tung. Når tankene siger nok, og hjertet næsten er enig. Men hør dette nøje. Du har ikke kommet så langt uden grund. Hver kamp, du har vundet i stilhed, hver tår ingen så, har ført dig akkurat til dette øjeblikket. Og hvis du har kommet så langt, er det fordi, du fortsat har en hensigt foran dig. Det er ikke tiden for at give op. Det er tiden for at trække pusten dybt, justere retningen og fortsætte. For mange gange sker miraklet, når du bestemmer dig for at tage et skridt til, selv uden kræfter. Ikke stop nu. Det er ikke længe igen. Din sejr er nærmere, end du tror. Gud er ikke forsinket. Han forbereder noget større end det, du bad om. Rejs dig. Fortsæt. Du kommer til at vinde. Kommentar. Jeg kommer ikke til at give op. Læg ikke en like, hvis dette budskabet træffer dig. Følg for flere meldinger, som styrker din tro.